Sammen, og velkommen til den her video. Jeg var til ridning for i går. Jeg har opdaget, at jeg glemte at lave en intro og en outro, så den filmer jeg også lige lidt. Men det her bliver bare lige intro, så ja, velkommen til den her video. I dag, eller i går, kan vi ride så der kommer nogle videoer af det. Og det er egentlig bare sådan en lille kort video. Ja, jeg har klokke, men det er bare sådan en lille kort video, fordi det er første dag, efter sommerferien, så ja, vi skulle bare lige have en lille afslapningsrunde, eller hvad man kan sige. En lille varm op, så ja. Ja, det får jeg videoer endnu, så tak fordi I så med. Jeg håber I kunne lide videoen. Og ja, vi har flere af de her videoer. Meget nemmere at så skriv du meget gerne. Fordi jeg løber lidt tør for videoer. Ja. Jeg laver bare normale rideblog. Så hej.